Velkommen til tegningsugen. Vi skal håndtegne. Vi skal tegne i det, der hedder retvinklet projektion, som egentlig er en tegningsmåde, hvordan vi vælter og tilter vores emne. Jeg har sendt det her til jer. Jeg håber, I har printet det ud, og ellers så må I have det elektronisk. De tegninger, jeg skal tegne, dem kan vi tegne i hæfte, men de kan også tegne dem i på ganske almindelige millimeterpapir. Vi kommer til at kigge på noget målsætning. Vi skal have kædemålsætning. Vi kommer til at snakke om kædemålsætning, som er mål, man placerer i forlængelse af hinanden. Vi skal snakke parallelmålsætning, hvor man har emnet her, hvor man sætter målene parallelt med hinanden, og hvor man mål sætter op til en kant, for eksempel, ligesom vi gjorde på vores lysestage, den første opgave, vi lavede. Der findes nulpunktsmålsætninger, hvor man har et nulpunkt, og så måler man op til de forskellige flader, der er her. Der er koordinatmålsætning, hvor man angiver nogle huller i et emne, og så laver man et koordinat herover, eller et skema herover, hvor man har x og y. Og man kan også målsætte, som man gør herover, fra nogle nulpunkter ned, det kunne være ned i vores x0 og y0, og så målsætter man derudad, ligesom tegningen her illustrerer. Man kan også kombinere de forskellige målsætninger. Altså her der er det jo kædemålsætning, og her der er der jo parallelmålsætning. Så man har også mulighed for at kombinere de forskellige målsætningsmetoder. Herover der er sådan lidt forskellige metoder at målsætte til skråflader. Man kan målsætte i længderetningen. Altså her der hedder den 5x45. Det vil sige at længdestykket her er 5 mm. Man kan også målsætte til fladen og sige at fladen her skal være 5 mm. Det betyder sådan set at den flade der og den flade der nødvendigvis ikke er lige store. Det kan man sidde og regne lidt på. Når vi tegner det, så tegner vi forskellige stregtyper. Vi bruger tyk, fuldstregslinje. Det er konturen på vores emner, yderkonturen, og det er huller. Vi har tyndstregslinjer. Det er midterlinjer. Det er målsætningslinjer, altså de målsætningslinjer, vi har herude, og de pile. Vi kører streg-prik-linjer, som er centerlinjer. Det bruger vi, når vi har runde huller. Så bruger vi centerlinje igennem. Vi bruger centerlinjer, når vi har aksler. Så tegner vi en centerlinje igennem vores aksler. Vi bruger snitlinjer, som er sådan en streg-priklinje igennem vores overskåret emne. Det kommer jeg lidt tilbage til. Og det er nogle af de gængse. Herover kan I se, hvad vi bruger de forskellige linjer-typer til. Når I skal i gang med at tegne, så kan I tegne spidse streger og ikke tegne tykke streger. Jeg plejer at tage min blyant, og så plejer jeg lige at skravere en gang. Altså sådan her. Derved opnår jeg sådan en spids flade på jeres blyant. Og på den måde så kan man tegne tykke streger og tynde streger. Altså bare ved at rotere sin blyant, så kan jeg tegne en streg her. Og så kan jeg dreje min blyant. Og så kan jeg tegne tynde streger med den samme blyant. Og det er fordi, at jeg får ligesom lavet den her lange flade ved at ligesom at slibe min stiftblyant. Brug en stiftblyant til opgaven, fordi så har jeg også mulighed for at viske det ud. Den første klods, den er placeret her. Og når vi tegner retvinklet position, så tilter vi vores klods. Det vil sige, at vi tilter den ned og trækker ned. Det er hele tegningsreglen. Tilbage. Tilter den og trækker den over. Når jeg laver det nummer her, så kommer der ligesom sådan en hjælpelinje, man kan tegne. Det vil sige, at når vi tilter vores emne, så rykker vi den altså ikke ned eller op et andet sted. Vi rykker den lige hen.
eller vi rykker den lige ned. I jeres opgave, der får I tegnet sådan nogle små hjørner her. I skal altså fortsætte at tegne det. Se den fra de her tre sider her. Fra toppen af, vores hovedopbildning, og fra siden af. Den næste klods, den ser sådan der ud. I skal altså tegne den set forfra, set fra vores side af, altså vores hovedopbildning, og herover. Når man går herover og kigger, så kan I se, at der er en udvendig kontur her. Det er den kontur, jeg har tegnet her. Så kommer der en streg på emnet her. Det er den streg, jeg kan se her. Det er faktisk også den samme kant, som kommer herover på hjørnet. Så hvis jeg tog min lineal, så kunne jeg faktisk tage en linje fra mit hjørne herover, og så strege den herover. Og ligesom forskyde den kant, der vil være herover på. Det næste emne, det er den her klods. Den skal ligge der, som vores hovedopbildning. Vi tilter emnet over, trækker den ud, og så består emnet sådan set af en firkant og en firkant her. Og det her skal fortsætte med at tegne herover. I kan bruge den her linje her igen som hjælpelinje. Og så tilter jeg emnet ned og ser mit emne her. Længden af det her, det er jo sådan set den længde, der er her. Og den kan vi måle os til på den tegning hernede. Fordi den længde her er sådan set den samme som den længde her. Så I kan altid måle på det emne her og få længden på det emne herovre. Sådan fortsætter vi med de samme emner. Her, når jeg tilter mit emne over, nu kan jeg se, der ligesom er en eller anden form for nedfræsning her. Når jeg tilter mit emne over til her og trækker den over, så forsvinder den her del, der ligger her. Altså det, der hedder den usynlige kontur. Den ligger herinde bagved. Som vi kan se, så er den der. Så når noget er der, men vi ikke kan se det, så tegner vi en stiplelinje, som ligger der. Og igen, der kan jeg bruge min lineal og få tegnet de her hjælpelinjer derover til. Hernede fra, der kan jeg se igen, der er det synligt. Og hvis jeg skulle have en længde, så kunne jeg jo se målet derfra og dertil. Det er jo den mål, jeg har. Det er det mål, jeg har herover, når jeg tilter mit emne. Og da det er synligt,